Noget nyt? Noget inde eller noget anderledes? Eller? Bare noget anderledes. Noget anderledes? Jamen, er det computer ude af? Eller? Ja, det er en ny computer også. Computer? Jamen altså, det er jo det her nye noget, altså Apple. Så jeg har sådan rigtig mange styrbestemmelser. Nej, jeg vil gerne prøve. Skal vi prøve nyt? Nu så har vi den her touchpad. Det kan med Windows, og det er lidt mere anderledes i forhold til det her. Det er lidt noget nyt og så. Ja. Men det var sådan noget andet, som så skal jeg nok lægge meget til side for det. Den her. Ja. Jeg lægger lidt til side til dig så. Eller også noget som noget tøj i. Hvad stopper det? Hvad stopper det? Jo, men jeg tænker på noget tøj, nogle sko. Nogle nye sko. Men altså, vi har lige fået nye ind. Så vi tænker, at det er det helt nye og sådan noget. Så der er også noget, som folk, det er ikke noget, vi så til godt af. Nej, men det er sådan noget, jeg skal noget anderledes. Noget anderledes? Jamen, så er det nok det meget. Du kan lige bruge dem, hvis der er. Jo. Ja, det er rimelig godt. Eller hvad siger? Ja, det tror jeg. Jeg kan lige lægge til siden, så kan lige ud af det, ikke? Tak for det. Det er sikkert. Hej. Hej.